Okay, prøv lige at forestille dig det her. En vandretur gennem et landskab, der er så smukt, at det næsten er uvirkeligt. Vi taler om Stockholms skærgårdssti. Helt idyllisk, ikke? Men hvad nu, hvis jeg fortalte dig, at den største udfordring herude slet ikke er de stejle klipper eller de lange distancer? Hvad nu, hvis det er en usynlig mur af, dårlige data? Det er præcis det, vi dykker ned i dag. Først og fremmest, lad os lige få styr på størrelsen af det her projekt. Ruten er hele 270 km lang. Altså, det er jo ikke bare en lille søndagstur i parken, vel? Vi er ude i en episk distance, som skriver på eventyr, men som altså også kræver, at man har styr på sin planlægning. Og det her er ikke bare en almindelig vandresti, der snor sig gennem en skov. Næh, det er mere som hop, men for vandrere. Tænk over det. En rejse, der binder dusindervis af helt unikke øer sammen. Hver ø har sin egen personlighed, sin egen charme, men hopper bogstaveligt talt fra den ene vilde naturoplevelse til den næste. Men okay, det er så her, det for alvor bliver spændende. For hvad nu, hvis den virkelige prøvelse slet ikke handler om dine muskler i benene, men om din hjerne? Om din evne til at finde vej i et hav af information? Tænk, hvis den største forhindring på hele turen er digital. Og for at vi kan forstå, hvad problemet egentlig er, så bliver vi nødt til at snakke om ordet tilgængelighed. For hvad betyder det overhovedet, når vi snakker om en moderne vandrerute? Det viser sig, at det er en hel del mere kompliceret, end man lige går og tror. Når man slår op i de officielle bøger, så handler tilgængelig næsten kun om det fysiske. Du ved, faste overflader, gelænder, at holde i, ramper til kørestole. Det er den helt klassiske, traditionelle måde at tænke på tilgængelighed. Men er det virkelig nok i vores digitale tidsalder? Prøv lige at se på den her opdeling. På den ene side har vi den fysiske adgang. Den er selvfølgelig vigtig. Men på den anden side har vi det, man kan kalde informationel adgang. Og det er her, den virkelige barriere ligger for skærgårdsstien. For tænk over det. Hvad hjælper det, at stien er flad og nem at gå på for en vandrer fra, lad os sige, Italien, hvis vedkommende ikke kan finde færdetiderne, ikke forstår skiltene eller simpelthen ikke ved, hvor man kan tanke sin vandflaske op? Lige præcis. Og det leder os direkte ind i kernen af problemet. Nemlig den her digitale labyrint af data, som rigtig mange vandrere, og især de internationale, ender med at fare fuldstændig vildt i. Hør lige det her citat. Det kommer fra ham, der startede et helt nyt dataprojekt for stien, og det rammer simpelthen hovedet på sømmet. Han siger, at den største udfordring ved hele turen er transporten mellem øerne. Det er altså ikke naturen, der er den store, slemme fjende. Nej, det er logistikken. Det er det, der er med at skulle finde ud af, hvordan i alverden man kommer fra ø A til ø B i et totalt kaos af færgeplaner og information, der bare ikke er der. Så hvad er det egentlig, vi forventer af digital kort i dag? Altså tænk på de apps, du selv bruger. Vi forventer jo et hav af detaljer, ikke? Ting som højdekoder, så vi kan se, hvor stejlt det bliver. En vurdering af sværhedsgraden, og måske endda, om stien overhovedet er til at se. Det er jo den standard, som platforme som OpenStreetMap har vendet os til. Det er simpelthen det, folk forventer at finde, uanset hvor i verden de er. Og ja, du har nok gættet det. Lige præcis her ligger problemet begravet. De officielle ressourcer for Stockholms skærgårdssti, de lever bare slet ikke op til den standard. De mangler fuldstændig den der detaljerede, dynamiske information, som moderne vandrere er blevet vant til alle andre steder. Og så er der sprogbarrieren. Wow, den er altså enorm. For kigger man på tallene, så er det tydeligt. Næsten alt er tilgængeligt på svensk og engelsk. Men så snart du taler et andet sprog, så styrtdykker det. Hvis du nu er tysker, franskmand eller spanier, så står du pludselig og mangler mere end 60% af den allermest nødvendige information. Det er jo en ren digital mur, du løber panden imod. Men du ved, hvad man siger. Nød lærer nøgen kvinde at spinde. Og ud af al den her frustration, ja, der vokser der ofte noget helt nyt og innovativt frem. Så lad os se på, hvordan det her digitale kaos faktisk har født et ret imponerende græsrodsprojekt, som er drevet af ren og skær datanørderi og en kæmpe passion. For det her er i bund og grund historien om en enkelt person, der mærkede problemet på sin egen krop. Han gik simpelthen hele ruten, alle 270 kilometer. Undervejs tog han over 4.000 billeder og dokumenterede alt, og så besluttede han sig for at gøre noget ved det. Han ville bygge præcis den løsning, han selv havde stået og manglet. Det er jo et perfekt eksempel på, hvordan personlig passion kan drive kæmpe forandringer. Og resultatet af alt det her arbejde, jamen det er ret vildt. Der er blevet skabt over 600 forbundne dataelementer bare for den her ene sti. Og vi skal lige forstå, hvad det betyder.
Det er ikke bare tilfældige prikker på et kort. Hvert eneste element er et stykke livsvigtig information, et færgestop, et sted med drikkevand, et shelter, som nu er blevet digitalt kortlagt og, vigtigst af alt, forbundet med alt det andet. Og målet er altså ikke bare at lave endnu en hjemmeside. Nej, det er langt mere ambitiøst. Målet er at bygge en sprogafhængig ramme, en slags digital hjerne for hele stien, ved hjælp af det, man kalder en vidensgraf. Prøv at forestille dig det. Information om et færgestop er ikke bare en linjetekst. Det er et objekt, der selv ved, hvornår det har afgange, hvad det koster, og hvilke andre steder det er forbundet til. Det gør hele systemet intelligent og fuldstændig uafhængigt af sprog. Okay, men hvordan i alverden gør man så det i praksis? Jamen, processen er faktisk ret logisk. Trin 1. Man går ud i den virkelige verden, går ruten og finder alle de her nøglepunkter. Trin 2. Hvert punkt bliver omdannet til struktureret data, altså rent computersprog. Trin 3. Man forbinder alle dataene i den her smarte vidensgraf, og vupti, trin 4. Nu kan informationen hentes og præsenteres på lige præcis det sprog, brugeren har brug for. Og hvad er det så for en type information, vi taler om her? Jamen, det er jo alt det, man som vandrer rent faktisk står og mangler derude. Vi taler om alt fra de helt livsvigtige ting som færgeafgange og placering af hjertestartere, til de mere, hyggelige, men stadig vigtige ting som drikkevandsposter, grillpladser og gode restauranter. Det her er helt tydeligt en guide, der er bygget af en vandrer for vandrere. Okay, så lad os lige zoome ud et øjeblik. Hvad betyder et projekt som det her egentlig i det store hele? For det handler jo om meget, meget mere end bare én enkelt vandrerute i Sverige. Det, vi er vidne til her, peger i virkeligheden på en helt ny fremtid for, hvordan vi deler og bruger viden i fællesskab. Det, vi ser, er et fundamentalt skift. På den ene side har vi den gode, gamle guidebog. Den er centraliseret, den er statisk, og lad os være ærlige, den er forældet, næsten før den er trykt. Og på den anden side, der har vi fremtiden. En levende, dynamisk og decentral vidensbank, som bliver bygget og holdt ved lige af brugerne selv, altså af de folk, der rent faktisk er derude på stierne med mudder på støvlerne. Og det hele efterlader os jo med et stort centralt spørgsmål. Er det her, vi er på vej hen? En fremtid, hvor de officielle kanaler måske ikke helt kan følge med, og hvor det i stedet er de passionerede brugere, de opdagelsesrejsende selv, der tager sagen i egen hånd og bygger de værktøjer, vi alle sammen mangler. Tja, meget tyder på det. Tak fordi du så med.